Jeg håber ikke, at du har en rettighed hjemme. Gør ikke, gå hen og kig. Jeg ser, hvad der sker. Kom så. Den med en kylling. Jan, løb lige over til den. Nej. La la la. Så skal der tømme frø fra Al-Qaida, kan I lige gå ud og spise med ham. Gå aldrig tilbage til en fuser igen. Jeg kan ikke få med, jeg var løbet til at stå. Ja, det skal lige have. Ja, det er jo nyheden om morgenen. Der har både været kamphelikopter og PMV og alle nyheden i skov her, fordi vi får en håndgranat. Han tager den med i toget, når han skal hjem, for at eksplodere lortet. Det er en ting er sikkert, det her det er de langeste 10 sekunder, jeg har oplevet. Undskyld mig, jeg sprogspasser. Nå, drenge, hvem har et godt gevær, der kan skyde den her over nu? Wow.